Hej med jer. Jeg går lige heroppe i det dejlige Tisvildeleje, og vil bare lige lave en hurtig video. Sige tak for den feedback, I er kommet med nu. Jeg kan se, at der allerede er mange, der er kommet i gang med træningerne. Det er super fedt at se, og vi sætter stor pris på den feedback, I har. Gruppen den vokser også dag for dag, og det er jo også skønt. Hvis der er nogen af jer, der har nogen i jeres netværk, I tænker kunne have gavn af at komme ind i gruppen, så må I meget gerne invitere dem ind. Jeg kan lige smide et link ind i kommentarfeltet her, som jeg meget gerne må dele. Noget af det, vi har taget med os her for den første uges tid her, det er, at I er glade for, at det er øvelser, der er tilpasset jeres niveau og kan laves i jeres eget tempo. Og det er også hele meningen med træningskonceptet her. Det er nemlig, at vi gerne vil lave noget træning, som kan laves alle steder og på alle tidspunkter af døgnet, og uden at I skal have en hel masse træningsgrej liggende. Det næste uges tid her, der kommer vi til at lave noget træning, som varer 15 minutter hver gang. Og det vil være med træning, hvor vi kommer hele kroppen rundt. Det er ikke altid det kan godt være, der kommer til at være nogle øvelser, hvor I tænker, ej, den er svær at lave for mig. Jeg vil, og Wilhelm vil prøve så godt vi kan at tilpasse alle øvelserne, så de passer til forskellige niveauer. Så I bliver udfordret, uanset hvilket niveau I er på. Og samtidig så vil det også være sådan, at vi vil vise, hvor mange gentagelser, der skal laves. Hvis det er, I føler, at I ikke kan lave lige så mange gentagelser, som vi anbefaler, så laver I bare det, I kan. Og I kan selvfølgelig også holde pause undervejs, hvis der er behov for det. Og hvis der er en øvelse, I ikke kan lave af den ene eller anden årsag, jamen så kan I bare springe den over. Eller eventuelt vælge en anden øvelse. Jamen det er jo egentlig bare det, jeg vil sige for nu her. Fortsæt endelig med at komme med feedback. Det er vi super glade for, og det gør også bare, at vi kan tilpasse træningerne efter jeres ønsker. Og det er jo det i bund og grund, vi gerne vil. Så rigtig god dag.